kan jeg ikke huske, det står i min video. Hej så alle sammen, i dag skal jeg lige vise jer, hvad man kan modde, når man er modder. Kan I se nogle af mine outfits, jeg lige har fikset. Så jeg har lavet den her, så har jeg lavet den her, og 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 denne her, og den her. Men I kan også lige se de biler, jeg også har spawnet til mig selv. Gå ind i min garage. Se, så har jeg den her, og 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 den her. Og så den her, den er mega sjov, for den er usynlig bag. Og den her, den er sådan lidt gået helt i stykker. Der er ikke nogen bagklap, og her der er motoren ved at gå fuldstændig i stykker. Og her, den er bare moddet. Og den her, og den der, og den der, og den der, og den der. Men I kan så også køre lige ud, jeg går lige ud for. I kan lige se det, jeg har udenfor os. Hvad er der, William? Øjeblik. Så skal vi lige... Fireworks. Ja, William, du må lige vente. Så kan jeg lige lade, hvad jeg gør. Whoops. Så kan vi sætte ind. Så ind herovre også. Her cirka. Du må lige vente lidt. Jeg kan ikke forvente, at jeg er klar hele tiden. Er du klar? Er I klar? Er ikke bare flot? Og for så vil jeg også have moddet mig selv. Men det er mange tak for 68 subscribers. I må meget gerne blive ved med at abonnere og subscribe og skrive søde kommentarer og bare blive ved med det og ja, bare blive ved med at lave søde ting og bare være søde med at abonnere, og I kan lige se i min beskrivelse på min kanal, hvad der står nu, men må meget gerne have en god dag. Hej hej.